Alle, der har en Yorkie, der er opdrættet under gode forhold og er blevet passet og plejet kærligt, ved, det er en sund og robust lille hund, som er klog, livlig og meget hengiven. Den elsker at lege, gå lange ture og sidde i sofaen. Den smukke silkepels skal selvfølgelig reddes og børstes, men det er ikke nødvendigt, at den når helt ned til jorden. En Yorkie er også meget yndig, når den er klippet kort. Man bestemmer selv, hvor meget man vil gøre ud af pelsen. Yorkien er lige så populær i dag som for 25 år siden.